Søren, vi er taget herover til DM i Flatwater SUP i Hvide Sande, og det er første stop på turen. Hvornår begyndte du egentlig selv på SUP? Det gjorde jeg for lidt over et år siden. Ja. Hvordan kan det være, at du har valgt at stille op? Det har fordi jeg synes, at det er for det første sjovt, og man møder en masse mennesker med samme interesse. Og så ligger det nok i mine gener, at jeg godt kan lide at være til noget konkurrencesport. Ja. Af en eller anden slags. Hvad er dine forventninger til racet i dag? At få en god oplevelse, og igen have en oplevelse med en masse med samme indgangsvinkel som mig selv, og godt kan lide at sove. Ja. Har du en personlig styrke i forhold til nogle af de andre? Det er svært at sige, det kan man jo ikke sådan lige på stående, men jeg har i hvert fald trænet hårdt op til, så det må være min personlige styrke, og så min stædighed. Ja. Har du lagt en taktik med hensyn til vind og vejr og bølger og så videre? Nej, ikke på nuværende tidspunkt. Selvfølgelig har jeg kigget på himlen her til morgen, men det bedste er, når man står i vandkanten og så ligesom lige vejer situationen og så se hvor og hvad og hvordan. Og så tager man den ud fra der. Ja, det lyder helt fornuftigt. Vi ønsker dig rigtig god vind og rideable waves. Tak.